Har du ikke gjort det ordentligt, Marius? Jeg har rettet mig her. Lige der. Ses, film Leila, film Leila. Ja! Lige her. Jeg tror, der kan være 3 liter i den der. Vi skal cirka bruge 1 liter. Vandet er jo så klart, så du kan se dem, Marius. Kan du ikke mærke det, Adam? Jeg lægger med fingrene.